Jeg skal holde et event for 400 mennesker i dag, og altså ærligt talt, så er jeg mega spændt. Jeg har aldrig nogensinde været ansvarlig for et event med så mange mennesker før. Det er et velgørenhedsløb for Børnecancerfonden, hvor der bliver doneret 100 kroner for hver deltager, der kommer. Så det vil sige, kommer alle 400 mennesker, der har signet op, så bliver der doneret 40.000 kroner. Nu skal vi egentlig bare sørge for, at det bliver en fed oplevelse for alle deltagerne. Men før vi skal noget, der hedder event eller arbejde eller noget af den stil, så hold da op, min morgen var lidt crazy. Så skal vi ud i Nordhavnen, lige mødes med nogen og bade. Det bliver også meget sjovt. Klokken den er lige lidt i 7, og vi skal mødes med dem derude 7:30. Så lad os bare komme afsted på en cykel ud mod Nordhavnen. That's the way every day goes. Every time we've no control. If the sky is pink and white, if the ground is black and yellow, it's the same way you showed me. Nod my head, don't close my eyes. Halfway on a slow move. It's the same way you showed me. Det var fandme en lækker måde at starte morgenen på. Nu har jeg lige hentet en masse frugt til løbet senere. Jeg skal lige koncentrere mig om at køre bil, kan jeg godt mærke. Ja, der ville det jo have været smart lige at lade mig igennem der. Og jeg var så smart at tabe en hel kasse pærer. Så kom der nogle søde mennesker og hjalp mig med at samle dem op, så det var meget nice. Men det er hvad der sker. Vi skal lige overlevere det, og så skal vi på kontoret bagefter og arbejde lidt før eventet. Vi skal derud klokken 15, så der er lige nogle timers forberedelse og... Oh my god. Can you repeat that? Så vi lander på kontoret. Vi skal lige have vores daglige scoop af Tribe. Så er det lige et par timers arbejde, før vi skal ud til Middelfart Sparekasse og afholde eventet. Fuck, jeg glæder mig. Så er vi lige på vej til frokost. Er vi klar til løbet, venner? Jo. Og her kan jeg så lige se, hvad vi fik til frokost. Det var møgfroderen, for at sige det mildt. Jeg er lige på vej ud til Mad og Kaffe ved Vesterbro, som har været så søde og låne os deres soundbox til eventet, som de også selv bruger til deres egen løbeklub normalt. Jeg skrev til dem sådan lige sidste øjeblik i dag og spurgte, om vi kunne låne den. Og det måtte vi gerne, så skud til dem. Mad og Kaffe. Legendarisk sted. Bum. Så har vi sgu en soundbox. Skud til Pernille fra Mad og Kaffe, som var virkelig sød og vil lade os låne den her. Nu skal jeg bare lige bære den i sådan noget 1 kilometer eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvor langt der er. Der stod det 19 minutter at gå. Så jeg tror, min arm er nok lidt død, når jeg kommer derned. Men it's all good. It's all good. Så der er heller ikke så længe. Der er kun et par timer, så folk begynder at komme til løbet, så det bliver kæmpe nice. Der er en time til folk, de kommer. Vi har telt her, hvor vi er klar til at dele Tribe samples ud. Vi har musikken klar. Vi har løbemålstregen derovre. Og så har vi goodie bags klar her. Så jeg tror, vi er ved at være der. Lige nogle små ting, der lige skal på plads her til sidst. Så lige om halvanden time, der står forhåbentlig 400 mennesker her. Let's go. Vi har lige fået lidt travlt, fordi at der er jo mange mennesker nu. Your poison. I had one too many, I'm drunk in love, can't lie, girl, I quite enjoy it. My parents thought I'd be grown up by now, guess I'm a disappointment. I got habits that I can't beat, it's Pete, so it's only right that I join them. I'm lost out of the club like CR7, I'm putting in practice. She told me I look way better in person, it's awkward, she's kind of a catfish. Ash my cig in a plastic cup, I'm way too drunk and it feels fantastic. Got bread on me like sandwich, me and them bums speak different language. Så
at vi skulle ud og løbe. 300 mennesker er der cirka kommet. Så 300 mennesker er ved at løbe rundt om Islands Brygge lige nu. Introen gik fucking nice. Folk virkede til at være i godt humør. Det hele gik smooth. Og jeg mangler cirka en halv kilometer ud i de 3,5. Jeg ved ikke, hvad pacen er for at være ærlig. Det ser vi, når vi kommer tilbage. So it's only right that I join them. She got ginger hair and she's Y2K like Catherine Tate. Her I don't mind too much, but she's too in love and I just can't stand her mates. My granddad was an EastEnder, just like Ronnie and Reggie Cray. Now it's Air Max 1s and raves, so the whole thing's raps like Christmas Day. My fit straight out, all free. Vi fik løbet. Der kom cirka 300 mennesker. Så kæmpe succes. Vi har givet, jeg tror, 200-300 drive shots ud. God feedback. Og ja, så fik vi delt præmier ud. Der var en masse, der fik nogle flasker vin og nogle bøtter Tribe og nogle flere ting. Noget plug-in Heat Club, noget saunagus derude. Det var nogle glade vinder, tror jeg. Great success. Nu skal vi bare lige have ryddet op alt det her, og så griller vi nogle pølser og brød og så videre, tror jeg. Så hvad siger I? Hva? Og så her har vi Tribe-teamet. Hvad siger vi? More money, less problems, baby. Vi gjorde det. Vi gør det. Succes. Over 300 mennesker kommer op. Det her, det er altså startpraktikant derovre. Det siger vi bare. Tak for det. 30.000 samlet ind. Jeg sidder lige her et par dage efter eventet og redigerer vloggen til jer, så vil jeg egentlig bare lige lave en kort afrunding. Vi slutter egentlig dagen af med at grille nogle pølser og brød. Det var skide hyggeligt. Ordnet set så pisse stolt af eventet, og det er selvfølgelig ikke kun mig. Der er en masse seje mennesker, både fra Tribe-teamet og Middelfart Sparekasse, som var hovedsponsoren, som har været med til at gøre det muligt. Så kæmpe tak til alle, der har været involveret. Og kæmpe tak til alle dem, der kommer og løb. Jeg ved ikke, hvor mange der har set med her til slut, men hvis du har, så tak for det. Så må du bare gerne lige et like, så jeg ved, at I har lyst til at se flere sådan nogle vlogs af, hvad jeg laver. Enten om det er arbejde eller træning, eller hvad det er. Skriv det eventuelt i kommentaren, hvad I gerne vil se mere af. Og så tænker jeg bare, at vi ses i næste vlog.